Jeg er speditør-elev her hos Scan Global Logistics. Jeg synes, det er super fedt, fordi jeg lærer absolut mest, når jeg sidder med tingene i hånden. Jeg er ikke så god på den traditionelle skolebænk, hvor man bare skal læse en hel masse. Jeg kan godt lide at sidde med ansvar. Det er jo en rigtig hverdag. Det er rigtige kunder, vi sidder med. Det er jo ikke for sjov, hvis man kan sige det sådan. Man bliver lidt mere stolt over det, man laver, fordi det er noget, man selv skal stå for. Det synes jeg er fedt. Jeg synes jo, det er meget fedt i hele verden, ligesom min arbejdsplads. Det er fedt at have mulighederne også for at komme ud i verden senere. Jeg synes, det allerfedeste er det fællesskab, vi har på kontoret. Men også det her med hverdagen, den er aldrig ens. Vi har nogle fede opgaver og fede kunder. Det er en mega fed arbejdsplads.